Det er jo en vanvittig rulle, du har hængende her. Vi kender alle de store kødruller på spyd, også kaldet kebab og shawarma. Men hvad er der i det roterende kød? Hakket oksekød, vi blander med yoghurt, krydderier og mel og rasp. Hvorfor kan I godt lide kebab? Det smager bare godt. Det smager bare godt? Ja. Vi skal besøge MB Food, der producerer ruller med kebabkød til den helt store guldmedalje. Vi møder direktør Bilal Büyük, der startede firmaet i 2001. MB Food står for omkring 50% af det danske marked. Vi starter herude, hvor alt kødet er ved at blive skåret op, men først må du lige forklare mig, hvad er forskellen på kebab og shawarma? Forskellen er kebab og shawarma. Kebab er tyrkisk, shawarma er arabisk. Og så kan det også være lidt forskel på kolorismen, fordi vores arabiske kollegaer de bruger lidt stærkere kolorier, end vi gør. Det er den eneste forskel. Den store stegende rulle går oprindeligt under det tyrkiske navn döner kebab, der betyder rullende kebab. Men i dagligdags sprog kaldes den ofte bare kebab, eller det arabiske shawarma, der som sagt er det samme. Men det starter jo altså herude, hvor jeg har set hele dyr rulle ind. Hvor får I kødet herfra? Vi får kød fra danske slagterier, det får vi dagligt. Og vi skærer kød selv, og vi bruger ungdyr for at holde kødkvaliteten oppe. Den lyserøde kødfarve, som det skal være til kebaben. Ungdyr er kvæg på stadiet mellem kalv og okse. Shawarma og kebab er også kendt for lam. Hvor meget lam bruger I? I Danmark er det ikke så populært med lam, for de danskere spiser ikke ret meget lam. Det er derfor, vi bygger kun med rent oksekød. Vi putter ikke andre kød i. Så det er hensyn til danskerne, at I bruger lam? Ja. De hele dyr inddeles alt efter, hvad de skal bruges til. Kebaben bygges af blandt andet flank, men også hakket kød, som de selv producerer her. Jeg kan sige, at vi har forskellige vogne her. Resterne bliver brugt til hakning, og det reelle stykke kød det bliver brugt til slicing, som man får bygge kebaben op med. Kødstykker som mørbræd og filet kan ikke bruges til kebab. Det bliver for tørt. Det sender MB Food i stedet til almindelige restauranter. Jeg glæder mig til at skulle se, hvordan vi laver spydene. Ja. Det skal vi overse på nu. Det gør vi. Stegningsmetoden, hvor kebab hænger lodret på et spyd, blev opfundet i Tyrkiet i 1853. Det er dog i Vestberlin i 70'erne, at den måde, vi spiser kebab på i dag, kom til. En tyrkisk mand blandede kødet med salat og kom det i et fladbrød. Det er det, vi i dag spiser som pizza eller duumrulle. Den første kebab- og shawarma-bar kom til Danmark i 1980. Hvordan de store kødspyd laves, det vil Adam blive klogere på. Så er der gang i rullerne. Ja. Det er jo simpelthen kernen af jeres produktion, det her. Og det ligner meget manuelt arbejde. Hvilken slags ruller er det, I laver? Vi laver med rent hakket oksekød. Med 100% hakket oksekød, som det er lidt billigere variant. Og så har vi lavet 50-50, som man kalder det 50% hakket oksekød og 50% kødstykker. Desuden laves der ruller, som kun består af hele kødstykker. Alle ruller bygges op lag efter lag. Både dem, der er 50% hakket kød og 50% kødstykker, og dem, der er 100% hakket kød. Det hakkede kød laves til pandekager, mens det rene kød skæres i flade stykker, der kan lægges i lag. De rene stykker kød, det er dem, der ligger her. Ja. Må jeg tage sådan en luns her? Wow. Der er nogle mindre, og så er der nogle kæmpe store som det her. Jamen, fordi når vi bruger hele kroppen, fordi kød er ikke ens. Der kommer bryst, der kommer fra halsen, der kommer fra lårstykkerne, der er forskellige størrelser. Det er derfor kødstykkerne er lidt anderledes. Vi blander det hele sammen, så får vi den bedste smag ud af det. Det rene kød er krydret med yoghurtmarinade og forskellige krydderier. Bilal Büyük fortæller mig, at han synes kombinationen med 50% hakket kød og 50% hele kødstykker er den bedste. Hvad er det gode ved at blande kød og hakket oksekød? Altså, jeg synes, den forskellen er, det bliver ikke så tørt. På det rent stykke kød, du kan også se, der er ikke så meget fedt på den, så bliver det for tørt. Hvis man tjener med hakket oksekød,
der fedtprocenten er lidt højere. Og så holder saften bedre på kebaben, og så giver det bedre smag. I rullerne, hvor der kun er hele stykker kød, lægges der fedt imellem nogle af lagene, så kødet ikke bliver for tørt. MB Food sælger flest af rullerne på 100% hakket kød, der er billigere, men også nemmere at kontrollere under stegning. Rullerne, der laves her, er på mellem 10 og 40 kilo. Farsen er meget lys. Hvad må det skyldes? Vi står her med det hakkede kød, som I bruger i jeres fars, som man vel egentlig kan kalde den. Hvad er det, I blander i? Vi har hakket oksekød, vi blander med yoghurt, krydderier og mel og rasp for at holde dem sammen. Fordi vi har cirka 24% fedt på den. Det er derfor kød ser lyst ud. Det er ungdyrkød, vi bruger, og det kød lyst for sig selv. Der er altså samme fedtindhold som i en almindelig pølse, og mere end det oksekød, vi køber i supermarkedet. Nu er der sådan forskellige myter om, at man bruger sådan lidt mystiske bindemidler som kødlim og den slags til at holde sammen på nogle typer kebab. Er det noget, I også bruger? Nej, det gør vi ikke, fordi derfor vi har brugt ungdyrkød, der proteinerne holder kød sammen. Der har vi ikke behov for at gøre det. Og så vi bruger mel og rasp for at holde vende sammen. Vil du vise mig, hvordan man laver 200 kilo fars? Ja, vi tager vognen og kører på maskinen her. Sådan der. Men kebab- og shawarma-stederne er altså i dag på samme niveau som restaurationsbranchen generelt. Charlotte Køln anbefaler, at du bruger den glade smiley som vejledning. MB Food producerer også et spyd med kebab på omkring 600 kilo, der har en helt særlig funktion. Vi ser den i sin fulde størrelse i stegeafdelingen. Det er jo en vanvittig rulle, du har hængende her. Hvad er det, der foregår? Det er vores stegeafdeling. Vi steger kebaben og gør det på grund af hygiejnen. Og de små pizzerier og kantiner, de kan ikke lave deres kebab selv. Vi har så valgt at stege dem og gøre dem klar til dem for at holde hygiejnen og kvaliteten oppe. Så det er simpelthen til pizzerier og shawarma-barer, der ikke har muligheden for at stege deres kebab selv? Ja. Oplever I også en efterspørgsel hos private forbrugere, altså i supermarkederne? Ja, det var det, og vi har så startet at sælge med en af de supermarkedskæderne. Coop-butikkerne og Fakta har man 400 grams poser, som private folk kan komme ind og købe den. Den store stegerobot har MB Food selv opfundet. Jeg er virkelig nysgerrig. Jeg er lige nødt til at smage på det. Ja. Må jeg tage herfra? Ja, tag den. Hvad med dig? Skal vi dele her? Ja, det gør vi. Jeg tager den store så. Ja. Here goes. Kæmpe kebab. Ja. Det er lige så godt som pizzerierne, lige så frisk. Nu når man står og kigger på sådan en rulle her, så er det jo fuldstændig umuligt for mig at gennemskue, hvad der er i den. Om det er oksekød, lammekød, svinekød, jeg kan nærmest ikke se det her. Og der har også været en masse sager omkring dårlig kvalitet, der har været skjult i de her ruller. Og endda en, der har puttet gris i sin okserulle og sådan noget. Hvad tænker du om det? Jamen, det er derfor, vi skærer vores kød selv. Fordi det er uheldigt, det er sket. Det ødelægger kebabnavnet, og det er folks omdømme på kebaben. Hos MB Food har de altid fået hele dyr ind, og det vil de blive ved med for at kunne kontrollere kødets standard. Bilal Biik fortæller mig, at den danske standard er høj, og at man med ruller fra udlandet kan være lidt mere usikker på kvaliteten. De bruger billigere kød, og de bruger også andre kødarter, som blander med kyllingkød, blander med kalkunkød til deres oksekødskebab. Men det gør vi ikke her. Vi kører kun med rent danske oksekød. Når spydene er færdige, pakkes de ind i husholdningsfilm, og så bliver de strammet helt til. Herefter fryses de ned, før de kommer ud til kebabsteder over hele